I er vilde med Asien? Det er vi i hvert fald herude i Givskud Zoo. I hele pinsen kan du komme med på opdagelse i Asien. Hver dag er den asiatiske markedsplads åben fra 10 til 4. På markedspladsen kan du blandt andet prøve at blande din helt egen karry. Du kan bygge en kinesisk kampdrage, eller måske blive ansigtsmalet som en farlig tiger. Vi vil også fodre en masse af vores asiatiske dyr. Hver dag kan du se fodring af de asiatiske vandbøfler, shawalski hestene, elefanterne og selv være med til at prøve at fodre vores kameler. Du kan også hjælpe den indonesiske kunstner Awang Batawang med at male malerier. Prøv at komme og male dit eget indonesiske dyr. Og dit eget maleri må du selvfølgelig gerne tage med hjem. Sidst, men ikke mindst, får vi besøg af den indiske gruppe Dole United. De er fantastiske trommespillere. Så kom og dans med, når de gæster parken i hele pinsen.